Goddag allesammen, Brice her. Velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Og velkommen til en video, hvor jeg skal udfordre min kæreste i en lille tunnelkamp. Men ikke en tunnelkamp, hvor det bare gælder om at lave en tunnel på hinanden, hvor vi spiller kamp, altså en mod en, hvor man må takle. Det er hvor den ene går, og så skal den anden sparke bolden igennem. For hvis du har undret over, hvordan jeg kan lave mange af mine tunneller, så kan jeg sige, at meget af det handler om timing. Og måden man ligesom kan få timing på, det er ved at træne det her. Så det er det både en video, hvor du kan lære noget, men også se noget sjovt, for jeg skal udfordre min kæreste. Og så kommer vi til at køre en konkurrence. Bagefter så kommer jeg til at fortælle jer, hvad I skal kigge efter, når I sparker bolden igennem. Så der er lidt til begge. Dem, der bare gerne vil se noget sjovt, og dem, der gerne vil lære noget. Men hvis I stadig er i tvivl om, hvad det er, og hvad det går ud på, så se lige her. Er du klar? Yep. 5 spark hver. Den, der skyder flest bolde igennem benet på hinanden, vinder. Mm. Du får selvfølgelig en fordel, du kommer til at stå tættere på. Ja, det er godt. Ellers så kan det godt gå helt galt, hvis du skal langt af. Ja. Men skal vi lige vise dem, hvor vi skal sparke fra? Mm. Den ene person kommer til at gå her. Og Dorte, hun kommer til at sparke fra stregen her. Så det vil sige, at jeg går derhenne. Dorte sparker her. Jeg skal sparke hernede fra. Hen for den hvide her, ind i midten her. Deromkring kommer Dorte til at gå. Og her skal jeg sparke fra. Så jeg er lige et par meter længere tilbage end Dorte. Så om jeg kan score på 5 ud af 5, jeg tvivler. Kan Dorte score på 5 ud af 5? Jeg tvivler. Men vi finder ud af det. Er du klar? Yes. Vil du starte, eller skal jeg starte? Jeg starter. Du vil starte? Damerne først? Ja. Okay, Dorte får lov til at starte. Vi har en lille regel, at når man går, så skal man lukke øjnene. Jeg ved godt, når vi solbriller på, det er fordi solen skinner, men man skal lukke øjnene. Personen, der går, kan godt blive lidt forvirret, hvis man ikke har lukket øjnene. Fordi så begynder man at tage et skridt tilbage, og man kan se bolden komme. Så luk øjnene, så kan du ikke se, hvor bolden er, og det er egentlig det. Okay, er du klar? Ups, klar. 5 skud, baby. Kom så. Ja. Ikke så god start, men der er stadig flere skud tilbage. Baby, kom nu. Det går ikke lige så godt, men tredje gang det lykkes gang, så vi prøver igen. Vandre! Hvordan der? Så har du et. Jeg sagde det jo. Tredje gang var lykkes gang. To ud af fem, baby. Det er også okay. Det blev til 2 ud af 5 for Dorte. Det er ikke helt skidt. Det kunne være bedre, men ikke helt skidt. Er du tilfreds? Jeg er tilfreds. Altså, du var ikke langt fra på de andre, men der mangler lige en lille smule timing. Jeg skal nok forklare Dorte, hvordan man gør lidt senere. Så nok forklare min baby, hvordan man gør. Så kan du lære det til sidst. Kom lige lidt bedre. Hun har lært en lille smule, men der er stadig plads til forbedringer. Men nu er det min tur. Kom så, Brian. 5 skud. Hvor mange får vi? Vi skal have mindst 3. Ja! 1 ud af 1! Det kan også være, det bare var held. Kom så! Hvorfor? Du begynder at stoppe op, så skal vi gå videre. Dårlig timing af mig. Jeg skulle have sparket lidt før. Jeg lod hende gå lidt for lang tid. Man skal sparke rimelig tidligt nemlig, fordi hvis man først kommer for langt herover, så kan det godt blive svært. Men 1 ud 2. Det jeg siger, spark tidligt, så er den der. 2 ud 3. Okay, hvor blev ramt. Det er centimeter timing var der. Bolden bliver bare ramt lidt skævt. Nå, 2-2. Og nu kan jeg så afgøre den. Det kunne jeg så også have gjort der. Jeg skal jo have 3 for at vinde. Så lad os nu se, om vi kan lave 3 ud af 5. Vi er tæt på i hvert fald. Kom så, den er afgørende. Tre ud af 5. Det var bare held. Nej, der var ikke noget held der. Grib. Eller hvad? Baby, det blev til en 3-2 sejr til mig. Det havde jeg så selvfølgelig også regnet med. Mm. Jeg vil sige, nogle gange så rammer jeg 5 ud af 5, andre gange så rammer jeg 3 ud af 5, nogle gange så rammer man også mindre. Det vigtigste er bare, at man har timing, og man ved, hvornår man skal sparke. Fordi alle mine bolde var faktisk tæt på at ryge igennem. Nu ved jeg ikke med alle dine, det kunne jeg jo ikke se, fordi jeg havde lukket øjnene. Men det var også tæt på. Det var tæt på alle sammen, så du var bare uheldig i dag. Helt vildt. Du fik stadig 2. Men jeg tænker, vi skal lige give dem nogle tips til, hvordan de kan blive bedre. Og jeg skal selvfølgelig også give dig nogle tips til, hvordan du kan blive bedre. Så nu prøver vi at tage bolden tilbage til der, hvor jeg sparker. Så skal du prøve at sparke den igennem mine ben. Og så må vi se, hvor mange forsøg det tager.
så giver jeg dig nogle råd til, hvornår du skal sparke. Så jeg skal sparke langt? Jeg skal sparke langt nu. Jeg giver dig nogle råd til, så du ved, hvornår du skal sparke. Okay? Fint. Ja, vi liner op, og husk, kære, skal I selvfølgelig også lytte med, for det her, det kan også gavne jer. Det kan gavne Dorte, men det kan også gavne jer. For nu kan I lære at lave en tunnel på en lang distance. Selvfølgelig også kort. Når det er kort distance, så er det nemmere at skyde igennem. Men når det er længere, ligesom jeg skulle sparke, så er det altså sværere. Og så gælder det om at have timing. For har du ikke timing, så skal du være virkelig, virkelig heldig for at nå igennem. Så er vi klar. Det du skal kigge på, det er altid det bagerste ben. Hvis jeg nu siger, at du står der med bolden, og jeg kommer gående her. Mm. Så altid kigge på det bagerste ben. Det vil sige, hvis jeg går den her vej, så er det altid med venstre ben. Ja. Så kig på det. Det vil sige, når jeg går her, så kan du sparke nu. Du kan sparke nu. Giver det mening? Du prøver at gå langsomt. Hvis du kommer helt hernede fra, så går jeg der. Ikke spark der. Der kan du sparke. Mm. Ikke spark der. Der kan du sparke. Mm. Så det vil sige, hold øje med det bagerste ben, når det går frem. Og selvfølgelig lige inden det går frem, skal du sparke. Du må ikke sparke, for eksempel nu ser du den gå ud. Så sparker du, fordi så når jeg går med den her. Mm. Så du skal lige vente. Så jeg går, det vil sige, når lige snart det andet ben er fremme, så kan du se, at du løfter den her. Lige snart jeg løfter den her, så sparker du. Så lige snart jeg løfter mit venstre ben, det vil sige nu. Der skal sparket så også falde, okay? Ja. Du kan selvfølgelig også godt sparke den igennem her, men det er lidt sværere op i hovedet at få timet. Så hvis du er igennem sådan her nu, så er det fordi, du ikke har timet det rigtigt, så er det fordi, du bare har været heldig. Ja. Så det kan godt være, du jubler, hvis du har fået den igennem baglæns her, men så ved jeg, du ikke har gjort det rigtigt. Okay, så liner vi op. Jeg går derhen, så må vi se, hvor mange forsøg du skal bruge på at få den ind. Så er vi klar. Så må vi se, om baby Dorte, hun kan få bolden igennem. Er du klar? Jeg kommer til at gå med åbne øjne her, for ligesom at se, om hun gør det rigtigt. Jeg er nødt til at kigge, om du gør det rigtigt. Ja, der lå du. Du fik den igennem, men du gjorde det baglæns. Du skal kigge efter bagerste ben. Nu er det så højre. Nu. Det fede er, at på dit allerførste spark, så skyder du den igennem baglæns, selvom jeg lige har stået og sagt til dig, at du skal ikke skyde den igennem baglæns. Og så gik der lige nogle forsøg, før du lige fangede, men den sidste, den var altså god. Så med den rette træning, så skal jeg så nok nå det til sidst. Det skal selvfølgelig siges, at det er ikke nok, at man bare har skudt den igennem en enkelt gang, ligesom Dorte gjorde det sidst. Så hvis hun virkelig vil lære det nu, så skal hun blive ved. Nu har hun fundet teknikken, nu ved hun, når hun skal sparke, så kan hun blive ved med at gøre det. Det vil sige, inden hun går herfra, så skal hun i princippet bare have gjort det måske 20-30 gange. Altså fået den helt clean igennem, før det sådan rent faktisk giver noget. Så det er ikke fordi, du kan kalde dig for en tunnelkonge endnu. Ikke nu. Du er ikke den dårligste, men du er heller ikke den bedste. Jeg er på vej. Du er på vej. Du er godt på vej, men jeg er godt gået, baby. Så fik vi lavet vores konkurrence, og jeg fik givet nogle små tips til, hvordan I kan blive bedre. Jeg kan lige ramse det op for jer. Kig altid på det bagerste ben. Det vil sige ikke det forreste, så sparker ind igennem bagfra, kan man godt sige. Det er selvfølgelig også fedt, men det viser bare, at man måske ikke har 100% styr på den. Så kig på det forreste ben, så er det altid nemmere. Så lige snart det går ud, måske lige snart det andet ben faktisk er fremme, og I kan se, at det skal til at bevæge sig, jamen så skal I sparke den, og så skal I selvfølgelig lære at give den rigtige power. Men det er noget, I lærer hen ad vejen, så ja, min mor og min far derhjemme, de var rigtig trætte af mig førhen, fordi jeg blev ved med at stå og lave tunneller på dem. I starten der kiggede det hele tiden, også selvom jeg stod 1 meter fra dem, men lige pludselig så går sparken igennem hver eneste gang. Nu har de så også lært, nu de er blevet bedre til at lukke, så det vil sige, hvis de ser, at jeg har bolden, så har de godt fundet på at lukke benene. Men hvis de ikke lukker, så sparker han faktisk stort set igennem hver gang, hvis det er inden for 2 meters afstand. Det er klart, hvis det bliver længere, ligesom det var her, så bliver det sværere, for så skal du give den meget mere power. Men det du også kan træne, det er, at du kan starte med 1 meters afstand, så kan du gå længere og længere tilbage. Og når du lige pludselig kan lave det måske 8 ud af 10 gange, selvfølgelig ikke, hvis du står langt tilbage, men på 2 meters afstand, jamen, så kan du begynde at gå længere og længere tilbage. Til sidst, så bliver du sådan en rigtig tunnelkonge. Husk, der er ikke nogen, der kan sparke igennem hver eneste gang, når det kommer på en længere afstand. Det skal I huske. Så hvis I misser, så skal I ikke være ked af det. Det gør vi alle sammen. Det gælder bare om at træne og træne og træne. Det vil sige, hvis der er gået 5 personer her, nu har Dorte ikke særlig lange ben, så det gør det også endnu sværere for mig. Hvis der er gået 5 personer her, så havde jeg måske fået igennem 3 af dem på den længere distance. Så ellers så er jeg godt tilfreds. Nogle gange får man 5 ud af 5, andre gange så får man endnu mindre. Men det viser også bare, at vi alle sammen er mennesker. Men jeg prøver at lære noget, jeg prøver at fortælle jer, hvad I skal gøre, og det handler egentlig bare om træning. Det tager ikke så lang tid at lære det her, det hele er op i hovedet, så det vil sige, hovedet skal egentlig bare kunne gøre det af sig selv, når du sparker til bolden. Det vil sige, du skal slet ikke kunne tænke. Jeg tænker slet ikke, når jeg sparker. Jeg kan bare se benene, så ved jeg, okay, nu sparker jeg. Og det er der, man gerne skal hen. Man skal ikke stå og tænke for meget. Når man først tænker, det er selvfølgelig sådan, man lærer, når man tænker. Men lige pludselig en dag, så sidder det bare op i hovedet, og så kan du egentlig bare blive ved med at sparke den igennem. Næsten ligegyldigt hvor.
de går henne. Selvfølgelig, lang afstand, så bliver det svært. Men tusind tak fordi I så med. Vi håber selvfølgelig, I kunne bruge videoen til noget. Kunne I tænke jer at følge lidt mere med til, hvad baby Dorte hun går og laver, så kan I følge hende på Instagram, dortelund_. Det står her og nede i beskrivelsen. I kan selvfølgelig også tilføje mig på de sociale medier. Instagram Brian Brisse. Og så abonner på kanalen, hvis du er ny. Like gerne videoen, hvis du synes, det var sjovt og måske også brugbart. Og ellers så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Ha' en god dag. Nyd solen. Nyd Danmark.